Mikkel Andersen, nu har vi lige fået kampen en lille smule på afstand 3-0 nederlag ude mod Esbjerg. Hvad tænker du om kampen? Ja, det er virkelig bittert, fordi at jeg synes, at i lange perioder spiller vi rigtig fin fodbold, og vi har jo egentlig også en masse chancer. Jeg har inklusive selv to store chancer, og så er det bare irriterende, at vi i anden weekend i træk lukker 2 mål ind efter 10 minutter i anden halvleg. Når vi har snakket og lagt en god gameplan for anden halvleg i pausen, så det er mega frustrerende at stå her uden point. Altså var det også lidt som om, at målet var for hekserne i Esbjergs ind i dag? Du har selv et par stykker, hvor du sætter på at score. Følte du også ind på banen, at det ville bare ikke være i dag, det kunne det altså gøre? Ja, altså det handler jo egentlig bare om kynisme, og vi har jo scoret mange mål denne sæson, så det er ikke noget, vi kan klandre os for, men vi må stadig bare kigge, at Esbjerg de scorer 3 mål i dag på, jeg vil skyde på færre chancer, end vi har i hele kampen, og vi scorer ikke det eneste. Brænder også et straffespark, og hvor MK glider, altså det er, ja, det var lidt stolt ud i dag. En kamp tilbage i 2021, hvad tænker du om den? Der skal vi bare have 3 point, der er ikke andet for. Vi skal slutte det her kalender over af ordentligt, som vi også har snakket om nu. Og vi stod for 2 kampe siden og snakkede om, at vi havde 3 gode kampe nu, som lå godt til os, og vi skulle have en masse point. Og nu står vi med 0 efter 2 kampe, og så der er kun 1 mulighed på lørdag, det er at få alle 3 point. Så ja, det sidste, der var 2 gode håndfulde NFC-fans, der havde taget turen til Esbjerg. Hvad tænker du om dem? Det var helt fantastisk opbakning, og altså det er også lang tid siden, men jeg kunne virkelig også mærke, at drengene var tændt i det enkelte som mig selv. Altså vi kunne virkelig mærke støtten, og det betød helt meget under opvarmningen, og i omgangsrummet, da vi kommer ind, altså vi snakker om, at vi var fandme tændte og klar, og så får vi bare en lortestart, men de er helt klart med til, at vi bliver ved med at tro på det og kæmper ind til det sidste.